Hej alle sammen, og velkommen til episode 2 af vores Minecraft Let's Play her på Hudler Clan. Hej. Lad os få en bil ned. Jeg miner lige lidt. Og jeg laver de 2 kister. Hvad fanden har du lavet med trappen? Jeg har ikke lavet noget. Har der bare overhovedet ikke noget trap? Overhovedet ingen trappe. Jeg lavede lige på lige vores træ ind. Så laver jeg lige noget. Ja, jeg kan lige hugge nogle sten med den her træpickaxe her. Færdigt det der. Jeg har lige lavet en stenpickaxe. Vil du have en? Nej, jeg hugger selv en sten. Nej, jeg har lavet en stenpickaxe til dig. Jamen, jeg laver selv en. Okay, bare kom ned med den. Hvor har fået den? Jeg smuglede den ned til dig. Jamen, hvor fanden er du henne? Der ligger sgu da ikke noget her, nogen hernede. Nå, så prøv at se ind i din inventory. Hvordan fanden kunne du det? Hvordan kunne du det? Jeg gik ned bag dig, Sonny. Nå, kæft hvor klamt. Jeg tog det hårdt bagfra. Det er klamt. Hvad skal vi mene, eller nej, jeg gider ikke bruge den der. Sonny, jeg finder lige noget glas, så vi lige kan... Oh shit. Oh shit. Ja, der er noget sand hernede, der kan du bare... Og finder noget glas, det kan man sgu da ikke. Vi skal have noget glas. Man kan ikke finde glas, man kan finde sand. Det var også det, jeg sagde. Har du sagt, man kan finde glas? Så er det. Ja, jeg har det på video. Så... Fejl. Ja, bare lidt. Hvor er det der fucking lortesand, du snakker om? Det er han... for helvede, det er hernede med mig. Ja, nede med mig. Hvor er mig? Der hvor du... der du kastede den der pickaxe der. Nå. Jeg finder lige et andet sted. Hvorfor det? Fordi nu har jeg fundet et andet sted, der er meget bedre. Ved stranden. Shabab. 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 Og Johnny, hvis du er i krig mod en zombie eller sådan noget, så holder du bare mund, ikke? Vi gider ikke høre på det der. Shabab. Det er Black Ops 2. Ja. Altså, der skrejer altså ikke det, som vi gjorde her tidligere. Nej. Men lige den der, hvor du lå ind sådan en dør, så skød der, så var det en skyd på dig bagfra. Shabab. Ja, fuck. Har vi noget kul? Jeg har et kul. Hvad fuck laver du her? Der er her, det er lidt Coolidge Brothers copyright pis der. Hvad? Det er lidt Coolidge Brothers copyright. Jeg copyrighter ikke nogen. Ved du, hvem Coolidge Brothers er? Nej. Du ved ikke om det. For helvede. Du ved ikke engang, hvem Coolidge Brothers er. Kæft for nubet alligevel. Helt ærligt. De er der pænt kendt alligevel på YouTube. Ved du måske, hvem PewDiePie er? Ja. Jeg har snakket med dem. Det er pænt sjovt alligevel, men jeg skal ikke snakke med ham i aften. Hvorfor? På grund af men da fisken han har sagt til mig, at man ikke skal snakke med Mikkel eller Nico fra Coolidge Brothers der. Lige inden en mundtlig engelsk eksamen eller sådan engelsk eksamen der. På grund af at man kommer, men det var bare ikke til at snakke på en anden måde, eller sådan. Den måde de snakker på, altså. Nå. Shit. Jeg er ved at lave ternet gulv ind i huset, Sonny. Med hvad for noget? Træ og cobblestone. Lol. Det var sådan noget mega random shit. Jeg har... fuck, det er lidt fejl, det der. Men jeg tager lige noget sand nu, så. Fuck, det er random, det her der. Og der er kul. Under sandet. Der er lave hernede under. Det var der ikke. Bare hop i det, Sonny. Der var ikke noget lave. Jo. Jeg gad godt se dig svømme i lava, Sonny. Helvede, hvor det er træls det der.
Så jeg kommer du ikke lige ind og se mit mega fede gulv, jeg har lavet. Nej, eller jeg skal aldrig sætte noget sand over, så jo, jeg kommer over derop. Det er mega nice. Men totalt random. Fuck mad, der er meget mad her alligevel. Jeg har helt glemt det mad, der var her. Han har puttet lige det mad over i Kirsten. Og Kirsten? Ej, for helvede, det hedder. Over i Kirsten. Ja, over i Kirsten, ja. Op i Kirsten. Hvor fanden brænder jeg egentlig ikke det? Hvad vil du købe? Hvad? Hvad vil du købe? Ingenting. Lige ingenting. Du står inde i min butik. Jeg laver din ovn til. Kom lidt tættere på, så jeg kan smadre dig. Kom her, Sonny. Så går du bare ind i din butik og smadrer dig. Au! Au, Shabab! Undskyld! Au, Shabab! Fuck af. Sonny, jeg skyder en pil på dig, på her, Sonny. Jeg skyder den på dig. Ups. Ej, jeg vil have den. Skyd på mig. Og jeg skyder den alligevel op helt langt. Pest er nat derpå. Pest og lart. Det der. Pest og lart. Jeg fælder lige. En creeper. Du skal ikke få den, der smadrer ud. Sonny, det skal du ikke bestemme. Jeg skal. Kom her, lille creeper. Jeg skal. Kom her, lille creeper. Jamen, nu når vi lige optager, så kan jeg jo lige fortælle, at vi er blevet. Vi er 7 i gruppen nu. Det er mig, en der hedder Frederik, en der hedder Patrick, en der hedder Rune, en der hedder Jonas, og så en der hedder Rasmus. Og en der hedder Niklas. Oh shit. Oh shit. What the fuck, var det ikke noget med, jo, der kommer noget War Sea op, skulle jeg i hvert fald mene. Jo, der kommer The War Sea op, måske i morgen, måske i overmorgen. Her en af de næste par dage. Ja. Og det er den 24. dag, så den kommer måske, jeg ved ikke om den kommer op inden 12, så. What the fuck, jeg prøver altså at lave en furnace eller et eller andet ud af glas. Ej. Det har en hvad? Jeg har sat det ligesom, man laver en kiste eller en furnace, altså bare med glas i stedet for. Ej, for helvede, det var bare fail. Så det vil noget. Hvem vil noget? Ej, jeg ved det godt. En til. Hvad var det? Nej, lad være. Fy her. Hvorfor har du barrikaderet vores hus, Sonny? Det er sgu da ikke mig. Hvorfor har du barrikaderet vores hus med glas? Sgu da igennem. Ja, det er nok en mening. det er dig, der har barrikaderet vores hus med glas. Jamen, det er nok en mening, det skal være der. Sonny, har du ikke en økse? Jo, en træøks. Giv mig den. Giv mig den nu. Okay, så laver jeg det bare selv en. Der er en, der er derude. Jeg gider ikke til at ud af hente. Jeg laver bare en ud af sten. Du må selv dyrke lidt motion, og du så ud og henter den. Nej, jeg skal ikke hente den. Den er herude endnu. For helvede, altså. Eller dengang jeg viste Karoline dengang Karoline hun så, dengang jeg spillede i episode 1, ikke? Så sagde hun, ej Frederik, du skal lade med at smadre træerne, fordi at, så kan zombierne nemmere se jer. Lol. Har det kommet lige på YouTube, det der? Ja. Det var ikke så godt. Så det er heller Karoline, hun ikke er på YouTube endnu. Tror du, hun kommer det? Nej. Jeg har lige noget mine sådan længere. Bare lige sådan en 6-årig pige, der lige kommer på YouTube. Ja, sådan der. Bliver verdenskendt. Ja. Den kan PewDiePie vist ikke slå. Det er bare flot nu min. Ej, altså hvad fuck. Shit. Ja, du leger lige lidt mere med creeperne, tak. Kom op til huset, Creeper. Kom op til huset. Hallo Frederik, har du hørt en Minecraft-sang eller Minecraft-parodi, der hedder Diggy Hole? Med, hvad hedder det nu, med Joxcast? Nej. Den skal du altså høre. Jeg har kun hørt dit remix. Hvad for noget? Dit remix, som du viste mig i dag. Okay, det er klamt. Frederik, har vi ikke optaget noget før de 2 episoder her? På et eller andet tidspunkt. Nej, hvorfor? Fuck, jeg får bare déjà vu nu, jeg gør. Hvad?
Jeg får bare déjà vu lige nu, jeg gør. Hvorfor? Det ved jeg ikke, jeg kan bare huske den. Så er det bare mig, der bare det. Det var vist oppe i huset. Frederik, Jeg er oppe i huset, eller bogstaveligt talt oven på huset. så kom ned i det. Jeg kommer med det samme. Kom ned. Woohoo! Ej, så luk det til. Jeg fik ikke det. Du tog det. Smider nogle af mine ting ind. Okay. I må meget gerne like den her video, hvis I kunne lide den. Meget gerne favorite den, hvis I rigtig gerne kunne lide den. Subscribe, hvis I gerne vil have mere. Og del videoen, så videoen kan blive set af mange flere personer. Hej altså.